Som nogen måske har bemærket her før i dag, er der kommet en ny firmware-opdatering til Wii. Og det er i denne omgang en større opdatering. Af nye funktioner er der kommet en SD-kort-menu, som vi kommer ind på lige om lidt. Der er kommet support for SD-HC-kort, hvilket betyder, at Wii nu kan bruge SD-kort helt op til 32 GB. Derudover er Wii Shop Channel også blevet opdateret, hvilket vi også kommer ind på lige om lidt. Med denne nye opdatering er det ment, at man kan lægge sin WiiWare og sin WC spil over på SD-kortet og afspille det direkte fra SD-kortet, hvilket er Nintendo svar på den kritik, der har været af Wiiens læringsproblemer. Wiien kommer med en læring på 512 MB, og det får man forholdsvis hurtigt fyldt op, hvis man henter mange WiiWare og WC-spil. Men det her er så Nintendos svar på den kritik, og vi vil prøve at lave en hurtig gennemgang af, hvordan det fungerer. Den nye firmware er som sagt en større opdatering, og det hedder nu version 4.0. Som man kan se herop. Og som man kan se herude fra hovedbilledet, så har vi fået et helt nyt punkt, SD-kort-menu. Inde i SD-kort-menu kan man starte spil op. Og WiiWare spil op for ens SD-kort. Og som man kan se nu her, har jeg ikke nogen liggende anden. Så lad os prøve at føre det over. Data management-delen er nemlig også blevet opdateret. Og der skal jeg måske lige lave en enkelt indskydelse. Save data skal stadigvæk ligge på Wii. Man kan stadigvæk godt tage backup over til SD-kortet, men de skal ligge på Wii, før spillet kan bruge dem. Hvis du fx tager en channel, det kan fx være Super Mario Bros., så har man nu muligheden for at move, altså flytte over på SD-kortet. Den mulighed havde man ikke før, og man har selvfølgelig copy og erase. Hvis vi flytter den over, hvilket går forholdsvis hurtigt, så forsvinder den nu herude fra min hovedmenu, men jeg kan så hoppe ind på min SD-kort og finde den her. Og opstart af spil og WiiWare for SD-kort går også forholdsvis hurtigt, som man kan se her. Vi prøver lige at hoppe tilbage i SD-kort-menu. Som sagt, man skal ind og starte en SD-kort-menu, og det betyder så, at man kan ikke have sin SD-spil liggende herude. Det er så en lille ulempe, men personligt synes jeg, det er til at leve med. Som man kan se, 120, så der er plads til 20 skærme med hver 12 felter. Det giver altså en plads til 240. Der er ikke så meget andet i SD-kort-menu. Der er lige en lille kort information om SD-kort-menu hernede, hvor man kan finde forskellige informationer, hvis man er i tvivl om, hvordan SD-kort-menu fungerer. Og som sagt, udover en opdatering af SD-kort-menu, så er Wii-shoppen også blevet opdateret. WiiShop har fået en opdatering, så den har support for SD-kort-menu, hvilket vil sige, at vi kan hente ting direkte ned til SD-kort-menu.
Jeg kan for eksempel tage Everybody Vote Channel her. Vælge download. Og så får jeg så en ny mulighed nu her. Jeg kan vælge at gemme den på Wiens interne hukommelse, eller jeg kan vælge at gemme det på SD-kortet. Downloaden sker så direkte til ens SD-kort, og man vil så kunne gå ind i SD-kort-menu og se den channel eller det spil, man nu har downloadet. Og på den måde så slipper man for at skulle sidde og flytte data frem og tilbage. Om der er andre opdateringer i firmware 4.0, som ikke lige er som ikke lige er kendt til PT, jamen det må tiden så vise. PT så ved vi, at firmware 4.0 stopper Twilight Hack, og det stopper den installer, der bliver brugt til Homebrew Channel. Dog hvis man har Homebrew Channel allerede installeret, så påvirker firmware 4.0 ikke det. Men lad os prøve at ind i SD-kort menu. Og der kan vi så se, at Everybody Votes ligger der nu. Og det var stort set alt, hvad vi viste for den her gang.